Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Tænk, hvis du var private venner med alle de sydfynske landmænd og fødevareproducenter og kunne købe deres friske varer direkte uden om de store kæder. Den mulighed er der faktisk nu. Nu har jeg nemlig lige fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen her i studiet til tre friske folk fra Online-torvet, som jo er det nye navn. Godmorgen og velkommen til Anne Jordenberg, som mange jo kender fra byens gårdbutik, men i den her sammenhæng er du her, fordi du er vært for Online-torvet i Svendborg. Mm-hmm. Og velkommen til, tak til Lise Rasmussen, du er indehaver af Høgkildegård Landhandel. I er også et udleveringssted, men også en producent. Ja. Og så, Julie, det var jo dig, Julie Ravn Hansen, der sammen med Rikke fandt på, at nu må der ske noget. Nu må vi gøre noget, så de sydfynske forbrugere igen kan komme helt tæt på producenterne. Hvorfor det? Jamen, fordi vi synes, der er et behov for på en nem måde at få de her rigtig gode lokale fynske råvarer. Og når man bor nede på Langeland i Rødkøbing, som vi gør, så er der lang vej rundt. Så vi havde ligesom brug for, at varerne blev samlet og kom til os. Så det er det, de gør nu. Du går bare ind på Online-torvet, klikker det, du vil have, og så bliver det leveret om torsdagen. Det lyder jo rigtig nemt, men en af de ting, som jeg ved, man selvfølgelig har udfordret med, det der med, altså, hvordan får man varerne ud til forbrugeren? Fordi man kan sige, der går lidt af ideen tabt, hvis det skal sendes med PostNord. Og der er ideen simpelthen i de her steder indtil videre, tre, men at der bliver varerne leveret, og så kommer folk simpelthen om torsdagen og henter dem. Det gør de nemlig, og vi er faktisk fire, for der er også et sted i Odense. Ja. Men varerne, de kommer tit ned til Anne i byens gårdbutik, og så kører de med elbilen over til Langeland. Så på den måde, så samler vi og sparer transport. Men det giver jo rigtig god mening for os forbrugere, at der bliver mulighed for at få fødevarene sådan direkte, ligesom hvis man selv kendte alle fødevareproducenterne. Men jeg tænker, for dig, altså som fødevareproducent, Lise, hvad er der i det? Altså, er det også tanken om det der med, at varerne ikke skal på en stor tur, men de kommer direkte til nogle glade forbrugere? Ja, selvfølgelig. Jeg har jo en gårdbutik 10 km herude fra Svendborg, og har jo mange glade, faste kunder. Men der er også en masse, jeg ikke når, men som jeg ved egentlig rigtig gerne vil købe kød hos mig. Men det er jo bøvle. Man skal have en bil, man skal have fryseplads og kunne planlægge lidt ude i fremtiden, hvad man skal have at spise. Så det der med, at folk kan ugentligt shoppe hos mig, og det kommer tæt på deres hjem. Det er en stor fordel. Jeg vil rigtig gerne levere til rigtig mange. Online-torvet er i gang, og lige om lidt fortæller vi, hvordan du kan få del af det her projekt. Men først er det den nye fra Nick & Jay. Her til morgen, der handler det om Online-torvet. Det er en mulighed for at få friske, fynske fødevarer direkte fra producenterne. Og jeg har besøg her i studiet Anne Jordenberg, der er vært for Online-torvet i Svendborg, og jo altså kendt fra gårdbutikken, byens gårdbutik. Så er det Lise Rasmussen, indehaver af Høgkildegård Landhandel, altså både landbruget, men jo altså også udsalget af varer. Og du er også udleveringssted for Online-torvet. Og så Julie Ravn Hansen, vært for Online-torvet i Rødkøbing. Og det var dig, der sagde, det kan ikke passe, der må findes en løsning, så vi igen kan få de gode, friske, fynske varer ud fra producenterne. Men der er jo sådan, man kan sige, det er et mix af sådan gode gamle værdier med friske råvarer, og så ved jeg det andet, du siger, det handler virkelig om at få de friske råvarer ud på nye platforme. Ja, vi skal jo sørge for, at de fynske lokale varer er de steder, hvor forbrugerne handler, sådan så de skal være til stede fysisk i butikker, så skal det være online, og så er der jo også muligheden for at tage ud på gårdene og hente dem derude. Men hvordan fungerer det sådan helt praktisk? Altså hvis jeg nu gerne vil melde mig til næste uge, så går jeg ind på onlinetorvet.dk, og hvad, så melder jeg mig til, og hvordan fungerer det så? Ja, så opretter du dig som medlem, og klikker rigtig gerne af på vores mailingliste og vores blog, for så får man hele tiden de nye informationer, og så går du bare ind og handler de varer, du har lyst til, putter dem i kurven, betaler, henter om torsdagen. Så det er ligesom normal online shopping. Forskellen er bare, at det er friske råvarer, men så henter dem på det udleveringssted, der ligger tættest på, hvor man selv bor. Lige præcis. Og det er hver torsdag, I har udlevering, som det er nu. Det vil sige, at man kan bestille i løbet af ugen, måske i weekenden, hvor man har god tid, ja. Og så får man leveret varerne. Helt frem til tirsdag midnat kan man bestille. Og altså, jeg synes jo, det er rigtig spændende det her, men I må jo også have fået en masse kommentarer fra folk. Jeg ved, du har din landhandel, du må tale med en masse. Altså, hvad er reaktionerne sådan her i starten af det? Jamen, de synes jo, det er spændende og rart, og netop kan jo undgå at skulle ud til mig en gang om ugen. Ja. Men kunne hente det ind i Svendborg, Rødkøbing, eller på sigt også i Odense, hvor vi også er ved at starte op. Og så tænker jeg, at det må jo også give flere kunder, fordi I nu skal komme ud flere steder. Altså, Anne, for eksempel, du kan jo sælge nogle af de varer, I har til hele området, ikke? Jo. Vores kundegrundlag er blevet større, og nu sender jeg så også varer til
til Rødkøbing, hvor der var måske ikke så mange fra Rødkøbing, der kom ind i selve byens gårdbutik og handlede der før. Men at få distribueret det ud til lokalsamfundet er sådan et værktøj, som den her portal den kan. Og det er ret nyt. Jeg har lige sådan fået al teknikken op og spiller sådan noget. Men jeg ved, Julie, du siger, altså hver dag er der nyt at komme på. Der er hele tiden nyt at komme med i klubben. Det er der. Der er hele tiden nye medlemmer og nye kunder, der handler, ja. Og så er der mulighed for at komme meget tættere på det hele. Der er nemlig forårsmarkedet den 16. maj. Det skal vi tale om lige efter. Charlie Puth og Selena Gomez. Du kender det til godt, når man hører om en ny idé og tænker, gud, hvorfor har det ikke været der før? Det burde da have eksisteret altid. Sådan har jeg det lidt med det her online-toget. Ideen er kort fortalt, at man har lavet en hjemmeside, en platform, så en masse af de fysiske fødevareproducenter kan få varerne direkte ud til forbrugerne uden forskellige mellemled. Og denne måde, det fungerer på, det er jo altså ved, at der er en række udleveringssteder, hvor der hver torsdag, der kommer man så og henter de varer, man har bestilt online i løbet af ugen. Men nu her på torsdag, der ved jeg, der gør I sådan noget ekstra ud af det, altså her næste torsdag, ikke? Næste torsdag, ja. Den 16. maj, fordi der samtidig med jer udlevering, så holder I også forårsmarkedet. Ja, for at markere den her udlevering af online torvets varer, så har vi inviteret mange af producenterne fra portalen ind, for at de kan vise deres varer frem og ligesom give en smag på, hvad er det, man kan finde på online torvet. Og der har vi valgt at lave et forårsmarked med fællesspisning i haven bag Byens Gårdbutik og AOF. Og jeg ved, det er noget med at gå med hotdogs fra Lises Grise. Ja, det er det. Det er pølser ude fra mig af. Ja. Og så grønt fra de fynske producenter, fra Fyns Økologi, og så kød fra Kasper Brødkompagniet. Ja. Og jeg skal sige, I havde jo faktisk et efterårsmarked, der gik fortryllende, og det er en af grundene til, at I gentager succesen, ikke? Jo, bag AOF, der ligger der en fantastisk have, og den vil vi gerne have mere i spil, og det er åbenlyst at lave et marked der, hvor producenterne kommer ind og står i telte og viser deres produkter, og så kommer Michael fra Kulinar i Sydfyn og hjælper med at lave mad, og så plejer det at være en fest. Og det er altså torsdag den 16. maj, det er fra kl. 16-20, det er i Byens Gårdbutik, eller faktisk i haven bag Byens Gårdbutik, at der er forårsmarked. Og jo altså mulighed for at møde producenterne. Nu er I godt i gang, Julie, men altså, jeg tænker, det her, the sky's the limit, altså der er vel ikke nogen grænse, det kan vel også altså, til jul være, hvad ved jeg, raksok og ting, altså ting, som kommer fra producenterne, man kunne vel udvide på sigt, eller? Man kunne sagtens udvide på sigt, og det er også det, vi tænker, vi skal. Det skal være lokalt, det skal være kvalitet, men vi har på den måde ikke nogen grænser for, hvad man kan sælge, så længe man ligesom kommer ind under de. Men I er jo godt i gang nu. Hvor mange varenumre har I? Jamen, vi har over 250 forskellige varer nu på portalen, og vi er jo slet ikke færdige med at finde leverandører hertil. Jeg synes, du skal prøve at tjekke det ud. Det er onlinetorvet.dk, så kan du altså også få fødevarene direkte fra de fynske fødevareproducenter. Tak for det gode initiativ, og held og lykke fremover. Tak skal du have. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.